har været på turné, men havde ikke stor succes. Og den kloge direktør, han klappede mig på skulderen. Johnny, sagde han, tag og hør. Synger vi med? Du burde købe dig en chokolade. Folk vil gerne have noget at grine af. Du burde købe dig en chokolade. For så tror jeg, det glider glat. Vi klapper og synger. Kom nærmere. Vi tegnebog er tom, men det er noget vi fælles om. Og når jeg betaler skat, så tænker jeg, når det på lomme får jeg for fat, at så det er, du burde købe. Nemlig, folk vil gerne have noget at grine af. Du burde købe dig en chokolade. For så tror jeg, det glider glat hele vejen.